straddle leg lifts. Så det vi vil gøre, at vi kommer ud med ryggen ind til væggen for at have den som support, så vi ikke kan snyde og læne os tilbage ved at løfte benene ved at læne os tilbage. Så bruger vi væggen til at støtte her og sikre os, at vi ikke snyder i øvelsen. Det vi vil gøre, det er cirka 90 grader. Hvis du ikke har bevægeligheden til det, så start længere inde over tid. Kom længere og længere ud. Og så vil vi fokusere til at starte med på et ben ad gangen. Stræk hele benet, knæ hele vejen ned, pege tæerne langt frem, i stedet for at løfte her. Så den her position starter vi med. Sæt hænderne på hver side af benet, og så løft op. Og hold den et par sekunder, 3-5 sekunder. Skift side. Og løft igen, 3-5 sekunder. Over tid så kan du arbejde dig længere og længere og længere frem med overkroppen og fingrene længere frem her og lave løftet. Det bliver hårdere. Du kan også vælge at gøre den sværere ved at løfte begge ben samtidig her. Og igen få hele hånden i og kom længere og længere frem. Vi gør det sværere. Det vil fokusere rigtig meget på styrken her i en yderstilling, kan man sige. Man er ikke vant til at bruge det, så du vil ofte komme til at mærke rigtig mange kramper. Det er okay, tag en pause, få ro på, og så udføre resten af gentagelserne. Over tiden, når du vender dig til det, så vil kramperne blive færre og færre.